så vil jeg gerne opfordre for, til, at folk har lidt tålmodighed, når de handler og shopper hos os. De fynske storcentre kunne mandag slå dørene op efter 2 måneders nedlukning. Det er noget, de har glædet sig til i Tarup-centeret. Det er svært at beskrive, fordi det er jo en fuldstændig vanvittig situation, som man aldrig har prøvet før, og forhåbentlig aldrig kommer til igen. Men nu glæder vi os bare til at komme i gang. Vi har jo været lukket i 2 måneder nu, ikke? Og butikkerne skriger efter at komme på arbejde, og skriger efter noget omsætning. Så vi glæder os alle sammen rigtig meget til at tage imod vores gæster. Også i Løvbjerg, der ellers har haft åben under hele perioden, har man glædet sig til centerets genåbning. Vi får alle kollegaerne tilbage igen, og vi får liv i centeret igen, og det bliver rigtig godt.